Hej, Victor fra Elenas. Når vi har fået registreret vores flasker ved Dansk Retursystem, så skal der stadig laves lidt arbejde. Så lad mig lige vise, hvordan det foregår med disse mysos. Først henter vi en palle. Efter vi har hentet pallen, så får vi fjernet folien og får kasserne lagt op. Så er flaskerne så klar. Når vi har fået åbnet kassen, så skal vi gøre Fødevarestyrelsen glad, og vi skal gøre skattesystemet glad. Og det gør vi på to vis. Den ene, det er, at vi sørger for, at de er deklareret. Det gør vi her i toppen. Whoopty. Så er man sikker på, hvad der er i af ingredienser. Dernæst, så tager vi sådan en pantmærke her. Og sætter Whoopty her ved siden af stregkoden. Bingo bango. Så er den her flaske klar. Og så kan du købe din mytos inde på elenas.dk eller i butikken og stadigvæk få din pant retur, når du afleverer den i en flaskeautomat. Prøv at gøre det med stregkoden opad. Det virker altid bedst. Så skal jeg bare lige lade